Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Casiot. Her er fat i en super smart sandal, lavet i sort skin, som er præget af Selinas slangeskin. Flot detalje med de to antikke sølvknapper her på siden. Bag ved knapperne sidder der faktisk en funktion, der er med et velcro i begge remme. Det vil sige, at man kan justere her foran, om man har en bred eller en smal fod. Det samme kan man over bristen. Indvendig er den med ruskinsåler, skind bag ved remmene og lækre bløde såler nedunder. Der er simpelthen sat en ekstra hvid gummisål hele vejen hen, som både gør den blødere og også gør den lidt højere. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.